Jeg vil gerne se på det, der hedder tangentvinkel, og tangentvinklen er vinklen mellem to forskellige tangenter til den samme cirkel. Karakteristikaen ved en tangent er, at linjen har netop et punkt fælles med cirklen. Jeg starter derfor med at lave en cirkel, og det kan man gøre på mange forskellige måder, men jeg vælger at lave en cirkel igennem 3 punkter. Sådan der. Jeg vælger også at skjule mine punkter. Sådan der. Så skal jeg lige finde mit centrum på min cirkel. Og det skal man selvfølgelig gøre ved at klikke på cirklen. Sådan der. Så skal jeg bruge 2 nye punkter for at lave min tangentlinje. Sådan der. Og jeg kan se, at de nye punkter, dem kan jeg bevæge på cirklen, men jeg kan ikke bevæge den væk fra cirklen. Så skal jeg lave mine tangenter, og det gør jeg ved at taste på cirklen først, og derefter på punktet. Cirklen og på punktet. Sådan der. Så kan jeg se, at de 2 tangentlinjer, de skærer hinanden, og det markerer jeg lige med et nyt punkt. Sådan der. Så skal jeg have fundet min tangentvinkel, som ligger heroppe, og det gør jeg ved at først at trykke på den ene tangentvinkels skæringspunkt med cirklen der, så der hvor de skærer hinanden, sådan der, og så over på den anden tangentlinjes skæring, hvor den skærer cirklen, sådan der. Så kan jeg se, så har jeg min vinkelgrad heroppe på min tangentvinkel. Tangentvinklen har en relation til centervinklen, som ligger hernede, så det vil jeg lige kigge på. Jeg gør det samme, som jeg dengang jeg skulle finde tangentvinklen. Jeg taster først på tangentens skæringspunkt med cirklen, så taster jeg på centrum, og så tager jeg den anden tangentlinje, hvor den skærer på cirklen. Og så får jeg min centervinkel. Hvis jeg nu bevæger min tangentlinje, der hvor den skærer cirklen, sådan her, så kan jeg se, at jo mindre tangentvinklen er, jo større er min centervinkel, og omvendt. Samtidig så kan jeg se, at hvis jeg lægger gradtallet sammen for tangentvinklen, og lægger det til centervinklen, så får jeg 180 grader. Grunden til, at jeg får 180 grader, det skyldes, at fordi radius ligger vinkelret på tangentlinjen, og det vil jeg lige vise med et polygon. Jeg laver lige et polygon, som går igennem alle 4 punkter. Sådan. Ja. Jeg ved, at et polygon det er 380 grader, og hvis jeg lige tager vinklerne ude, hvor tangentlinjen skærer cirklen, så kan jeg se, at graderne, de er begge to 90 grader, og når de to er 90 grader, det giver i alt 180 grader, så må centervinklen og tangentvinklen også give 180 grader. Det betyder, at jeg nu kan konkludere, at tangentlinjen er 180 grader minus den bue, den spænder over.